Bekymrer du dig ofte over din økonomi? Du tænker måske på SU'en, boligstøtten, afbetalinger på din computer, eller alle de ting, du aldrig får råd til. Tanken om økonomi kan virke uoverskuelig, uanset om det er hverdagsbudgettet, der driller, eller dit banklån, der er løbet løbsk. Men hvad hvis der var nogen, der kunne hjælpe dig med at få styr på både tanker og tal? Forestil dig en professionel rådgiver, der sætter dig ind i din situation, og har tid til at rådgive dig i fuld fortrolighed. Det er netop, hvad vi kan tilbyde her på ungøkonomi.dk. Vores rådgivere er professionelle bankfolk, jurister og økonomer, som sidder klar til at spare med dig om netop din økonomiske situation. Det er let at komme i gang. Du opretter dig som bruger her på siden. Vi finder den rette rådgiver til dig på baggrund af dine oplysninger. Med ekstra hjælp fra din rådgiver kan du nu begynde at danne dig et overblik over dine behov og dine muligheder. Velkommen til Ung Økonomi.